Her ser vi så madklubbens lørdagsmenu på vores årlige udflugt, som i år går til Sverige. Vi har valgt at tage gode danske råvarer med hjemmefra, fordi det synes vi nogle gange det er bedst. Her, for at få lidt adspredelse, så har vi en lille smule majs med i år. Men ellers så kødet, som er det helt store. Her har vi noget okseinderlår, der er brappet med bacon, for ligesom at holde lidt samling på det og få de store smagsoplevelser af 2 forskellige typer kød. Her har vi lidt nakkekoteletter, der er marineret i noget timian og noget rødvin og noget salt og peber. Og så som rosinen i pølseenden, så har vi lidt krydderfrankfurter her med paprika og chili, der er svøbt i bacon. Vi har nogle krydderkriller, der er krydder med chili og andre krydder og sager. Og så har vi som afslutning, som rosinen i pølseenden, en sommergriller, krydder med let hånd af årstidens urter. Dertil, til at rense vores smagsløg med i aften, imellem de forskellige kødretter, der har vi en lille smule tomat, og vi har en lille smule champignon. Og dertil, for at styre syrebalancen i mavesækken, så har vi en lille smule brød. Og det hele skal selvfølgelig i dag serveres med en udsøgt rødvin til, en Primitivo di Mandura, som er en meget, meget, meget udsøgt vin. En super god, kraftig vin, der står rigtig godt til kød. Og vi har allerede prøvesmagt den. Hvad er portionsstørrelsen regnet ud med? Portionsstørrelsen er en majskolbe til hver, 4 tomater, 4 champignon, og så ellers noget, der ligner i omegnen af cirka 500-700 gram kød, plus et halvt flys. Per mand. Per person, selvfølgelig.